Nu er det jo snart Halloween igen. Tænkte jeg, at vi skulle se, om vi kunne lave sådan et eller andet farvet lys til øjnene i en de her Halloween-græskerfander. Jeg har allerede lavet dem. Lavet en i går i lynenes fart, fordi at vi havde, eller jeg havde vildt travlt, fordi at Pia og ungeren havde allerede lavet, græskaren og så videre, det var jeg faktisk ikke helt klar over. Så det var sådan, inden de skulle i seng, så skulle jeg skynde mig i 20, hej, hvor det gik, og lave noget og sådan noget. Så det blev det sådan noget, det her, som man, så man sådan lige kunne smække ind og i øjnene, og så kan I nok se, så hvis I kan se, at så lyser de jo så ligesom grønt, de her små LED-lyser. Og det er jo bare sket med en hotsnot kanon her. Og på den ene side er sådan et lille knap batteri her, eller nu er det lidt større, men ganske almindelig urbatteri, eller hvad pokker man kalder dem. På den anden side, for at holde dem tændt, valgte jeg jo så bare at sætte en lille magnet. Eller sådan der, ikke? Og så vil det blive ved med at lyse, indtil der ikke er mere batteri tilbage. Og om morgenen, når man så står op, eller hvad nu, og der er blevet lyst, så kan man lige fjerne den her lille magnet her. Det er sådan en lille neon-demion-magnet. Sådan nogle ved vi ikke, hvor vi skal få hen. Hvor skal vi få sådan nogle magneter fra? Det har jeg fortalt jer op til flere gange i nogle af de andre videoer. Det er bare at så gå i gang med at kigge, så finder I dem. Se, man kan finde dem sådan her. Nu skal I se her. Nu kan jeg lige finde nogle til jer. Se der. Så er nogen der. Se, små bitte nogen der. Fra Hovsand, der smutte sgu lige en. Se, fra forskellige små, fra CD-ROM-drev og alverdens ting. Det er bare at gå i gang. Se der, de er der. Det er alle sammen små neon demion magneter. I kan også bruge en ganske, ganske, ganske almindelig magnet fra dem er der sikkert også en eller anden, eller to, eller flere videoer af på min kanal. Højtaler magnet. Ja, se her, dem her. Sådan nogle her, ikke? Sådan nogle her. Se, sådan nogle der, ikke? Nu er de så lidt store i forhold til. Men princippet, det samme, ikke? For højtalere, det er der i hvert fald en video af, det ved jeg. Der er masser af dem, i alle mulige forskellige størrelser og afskygninger her, ikke også? Bare en magnet, alt kan bruges. Så lad være med at sidde der og mug over, at I ikke kan finde en Demian magnet. Men jeg synes endda, at den her, den var sådan lidt, den var lidt primitiv. Og, jeg kunne godt tænke mig, at der var lidt mere, sjov ballade ved det. Eventuelt man kunne sætte flere i, eller et eller andet. Og der tænkte jeg, til dette formål, ville jeg tage et gammelt fladkabel fra en computer. Og ikke nogen bedre computer end konens arbejdscomputer. Og på kontoret, selvfølgelig. Den synes jeg faktisk lige, vi skal prøve at så gå op og haps, og så skille den af, og så tager vi det her fladkabel, et eller andet fladkabel fra, for eksempel fra en harddisk, eller lignende CD-ROM-drev eller noget, og piller af, og tager ud af den. Det lægger hun ikke mærke til alligevel. Og så fiser vi herned igen, og så ser på det.
ikke noget. Jeg har sagt det til dig før. Jeg vil ikke have, at du rører ved min computer. Du siger, du har så meget forstand på det. Yeah, yeah. Du har den skide forstand på det. Sidste gang, at du var inde i min computer. Så måtte jeg jo skille min egen computer af. Og så tage kablet derfra. Se, sådan et kabel her, det er det, vi snakker om. Og det, jeg så tænkte, det var... Hvis nu vi tog sådan et kabel her, og klippede af her hele vejen over her, ikke? Åh, klip, åh, vi klipper, åh, det er bare fantastisk. Sådan der, ja, ja. Så ender vi med sådan nogle her, en masse bitte små af sådan nogle her. Kan I nok se. Den gør også. Dem kan vi jo dele. Brup. Og tage en af gangen. Og det der så er så smart nu, det er jo, at hver af de her små ledninger her, de går jo op til et respektivt hul. Vi tager lige en anden en. Den der, den har jeg allerede været lidt i gang og prep. Fuldstændig samme kabel. Masser af huller. Og så videre. Se, så kan man jo tage for eksempel de fire yderste. Og så kunne man gå ud fra, at det var de fire yderste huller. Det kunne man gøre. Men det er jo ikke givet. Men nu går jeg ud fra, at det er det. Hovedsageligt, fordi at jeg lige har gjort det der, så det ved jeg, det er. Og så kan vi lige strippe dem af her. Nej, det er ikke det. Og strippe den af her. Se. Så kunne vi jo forsøge at finde ud af, hvilken to, der går til de to yderste. I kan jo nok se. At så har man nu sådan en lille LED her. En lille lysdiode. Han har en plus og en minus side, selvfølgelig. Som alt andet. Og sådan som man kan kende sådan en lille en her, eller kende den negative og den positive side fra hinanden, er som regel den lange og den korte. Der er et langt ben, og der er et kort ben. Og det lange ben, det er plus. Hvis nu, at man ikke har et langt og et kort ben, så kan man faktisk kigge inde i selve lysdjuren. Nu, jeg ved ikke, hvor godt, at I kan se det her, men så er der sådan to, der fortsætter fra, benene her, der går ind på den ene side og fra det andet ben og går ind. Hvor at elektronerne, de hopper frem og tilbage. Eller de hopper faktisk ikke tilbage, de hopper frem. og det er sådan, at den lille af dem, der er en fe, og så er der en lille bitte mager ind. Og den mager, det er plussen. Så sådan kan man også kende det, hvis benene de ikke er forskellige længder. Jeg var bare sådan meget kort, så er det sådan, at
sådan en her, den fungerer egentlig ved, at der er et lille mellemrum mellem anoden og katoden her, anoden og katoden, hvor at der flyver elektroner, når der kommer spænding hertil, så flyver elektronerne rundt her, fra det ene ben til det andet ben, kan man sige faktisk. Fra anoden til katoden. Og det, der så sker, det er, at når den har sluppen, og den flyver rundt, så smider den faktisk et foton fra sig. Og der har vi lyset. Fordi at vi ved jo alle sammen, at et foton, det er et lysatom. Og det er det, man kan se. Boink! Det er det, der får den til at lyse. Det sker jo så mange gange ret hurtigt. Men anywho, det var ikke det, historien gik ud på. Det vi så kunne her, nu har vi jo lige prøvet at strippe dem her. Tog man sådan en her, og så kunne man prøve at sætte den i de her meget, meget fine, tilegnede små huller her. Se, det er det, at sådan nogle fladkabler her, de er lavet til. De er slet ikke til CD-ROM-drev og DVD-drev og harddiske og alt muligt fuldstændig unødvendigt i en computer. Det har intet med det at gøre. Det, de er lavet til, det er til at sætte små lysdioder i. Tada! Og så kan man jo faktisk, ja, hvis man gider, pille alle ledninger fra hinanden, så kan du faktisk sætte lysdioder hele vejen hen her, i forskellige farver, eller hvad, når man vil. Men se, så kan vi prøve at sætte den her i, de to første huller her, sådan der, for eksempel. Og så kan vi tage et batteri, nu har vi lige det her før, og så kan vi prøve at tage, nu tager vi de her to her, for eksempel. Og så sætter vi dem sammen. Jeg ved ikke, hvor meget der kommer til syn her. Men prøver vi at se her, hvad der sker. Hvad er vi? Hold da fast. Så det vil sige... Nå da. Spændende. Hvis så med vennerbatterier, hvad må så der sker? Nå, så sker der ikke så meget. Fordi så er polariteten forkert. Sådan. Ikke sandt? Og se, der har vi allerede noget spændende. Hvad når hvis nu vi hygger den her videre til næste hul? Eller de næste to huller. Sådan der. Så sætter den til. Sker der ikke noget? Mystisk. Eller er det? Det er nok fordi det er... Det er fordi vi får skrækket i, er du ved? Åh, det er godt. Åh, det er godt. Hvad nu? Hvis nu vi gjorde sådan, at vi fandt ud af, at det vendt. Og sådan. Nu kan vi gøre med dem her. Okay, sådan der. Og lyser det helt vildt. Den her side, det er plussiden. Så ved vi jo, at aha, den der, den skal til plus. Så vil vi lige gøre det samme med de to andre. For eksempel holder minusen væk. Hygger den lille lysdjuret over. Uden at vende den rundt eller noget som helst. Gør det igen. Finder vi ud af. Aha! Den her oppe er plussen den her gang. Så tager vi minusen og hygger væk. Og så tager vi de to plusser her. Og så for eksempel lige gør sådan der, ikke? Og så har vi to minus tilbage. Dem gør vi sgu lige det samme med her. Sådan.
Zum, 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 zum,
Sådan der. Og hvis så vi tager den lille lysdiode her og hækker hen til næste hul. Hey, så lyser den samme også. Ej, se, så kan vi sætte den der, så kan vi skifte den der. Så, ej, man, var det stort. Det man så også kan gøre jo, det var jo, at kunne man jo finde en anden farve. En grøn, for eksempel. Hvis it's so fit. Og sådan. Så kan vi sætte en grøn i her. Nej, den lyser ikke. Åh, så dur det nok ikke. Nå jo. Der var jo det der med det der. Så vi kan lige prøve at så dreje den rundt en gang her. Nej, se lige der. Åh, det er jo næsten bedre end juleaften. Hva? Det er jo fantastisk. Se det der. Det vil ungeren jo gå fuldstændig amok over. Det kan I nok se. De kan selv vælge farven. Og de kan selv vælge, om den skal vende sådan, eller om den skal være grøn her, og rød her. Eller hvad det skal. Ikke også? Og det samme har vi gjort her. Så teoretisk set, bukker vi lige dem her herhen. Så teoretisk set, så tager vi jo så bare plusseren fra den her side, og binder sammen med plusseren fra den her side. Ikke sandt? Og så kan vi connecte det hele med et batteri. Så kan vi også have to til at sidde her, som lyser samtidig. Man kan jo også bruge to små knapbatterier til det. Og have en herover og have en herover. Så holder det lidt længere. Klart, jo flere LED'er, eller jo flere små lysdioder, jo mere sur den. Og jo klart, den kan jo lys i flere uger i træk konstant. Med sådan en bitte en her. Det giver jo sig selv. Men det er klart, jo større knapsel, dem jeg har brugt her, kan I nok se. De er jo sådan, en lille smule mindre, ikke sandt? En hel del mindre. Der findes mange forskellige typer her. Det er klart, det lille, det lyser ikke nær så længe. Men så kan man jo tage, eller du kan tage en gul, eller nej, en farve, at det lige passer dig og sætte i. Ikke sandt? Se, hov, den har sådan nok lige vendt forkert. Den drejer vi lige rundt en gang. Og bup, nu var der sådan gul og orange. Eller hvad nu? Ja, men der er jo ikke alle. Vi ved jo ikke, hvor vi skal købe en helt pose fuld nød. Hold. Se nu her. Kom så ud. Ja. Se. Det er sgu bare at så gå rundt og så aflåde dem på forskellige små elektronik ting og sager. Hver gang, at I smider en DVD og spiller ud, eller en et eller andet halløjsa, så sidder der så nogen her der i. Det er bare at gå i gang. Hver gang I smider en fjernbetjening ud, så sidder der garanteret sådan en der i et eller andet sted til at give noget lys. Der er masser. Det er bare at gå i gang. Vi har tusindvis forskellige størrelser. Små, store, firkantede, runde. Det er bare at gå i gang. Hov sådan. Det virker stadigvæk ikke helt. Det var så den samme vej rundt. Ja, men hvis at ledningerne ellers blev vendt rigtigt, så ville alle fire jo lyse. Og så kunne ungerne jo sådan set selv vælge, om der skulle være kun to gul i deres øjne og lys. Eller det skulle skiftes ud med en gul og en rød
i deres øjne. Altså græske øjne, de kan være mange farver, ikke? Eller der skal være flere farver i deres græske øjne. Se. En rød og en grøn og en gul og en gul. Eller gul og grøn. Ikke sandt? Så kan man helt, helt selv vælge, hvad man har lyst til at vælge eller at bruge. Åh man, de er jo fuldstændig, de bliver jo vanvittige, når nu de ser, at de selv kan få lov til at vælge det. Og hvis man så er rigtig snedig, så i stedet for at sætte rigtig stearinlys ned, så køber man jo en af de der små stearinlys til en femmer. Fake stearinlys til en femmer. Der er en lille LED i forvejen. Og et lille knap batteri. Sådan en fyrfadslys lignende. Hvad hedder det? Fyrfadslys lignende stearinlys. Og så sætter ned i stedet for. Og så den her, den smækker vi fast i øjnene på græskaret, og så bliver det bare mega hyggeligt eller uhyggeligt. Hvis man så er rigtig sej, så tager man jo selvfølgelig lige her imellem og knap batteriet og tager en eller anden. Lille kontakt for eksempel. Og sætter. Ikke sandt? Sådan, så man bliver fri for at pille de her små LED-u hver aften eller et eller andet, for at batteriet ikke skal løbe tør. Man kan jo selvfølgelig også altid stable flere batterier oven på hinanden. Det er klart. Kan de jo leve længere. Men om ikke andet, så kan man lige løde sådan en bitte en her imellem. Og så kan man jo bare tænde og slukke. Rent faktisk, så er det sådan, at den her, lige præcis den her lille kontakt, er faktisk en SPDT-kontakt. Det betyder, at den har, den har en pol, men den kan tændes i to. Der, så er den slukket. Gør vi den her vej, så kan det være grøn lys, eller de yderste to. For eksempel, og så kan vi slukke den igen, klik, og så kan vi tage den til den anden side, klik, og så kan det være de to inderste, for eksempel gul lys. Mm-hmm.